tror jeg var 210 heste. Fedt, mand. Hvad fanden gør man der? Fuck, pin! Nej, hvad sker med pin? Nej, jeg gjorde ikke. Nej. Hvad har du sagt til politiet? Fordi hvis ikke de kan bevise, at vi har kørt race, så vil de aldrig nogensinde kunne dømme dig for særlig hensynsløskørsel. Kører de om kappen den aften, Nikolaj? Ikke med. Du har slet ikke noget med det at gøre. Der er en pige, der er død på grund af jer. Fatter du det? Fatter du det? Hvis vi skaffer 25.000 til dig, hvordan skal jeg så kunne stole på, at du ikke bare bruger dem på et eller andet fucking pis? Kan du ikke stole på mig? Har jeg ikke løjet for dig, hva'? I retten, mand. Har ikke det?